udlændingepolitik, hvor unge, der er født eller opvokset, ikke bliver straffet for at tage en uddannelse. Og hvad er det, der forhindrer det i dag? Det er beskæftigelsesgrad på 3,5 år, og uddannelse bliver ikke talt med som beskæftigelse. Så du siger, at hvis man fra i morgen kunne tælle uddannelse med i beskæftigelse, så ville det gøre en forskel for hvem præcis? For mig og alle unge, der er født eller opvokset i Danmark. Hvad er det for en mur, du er stødt ind i her? Jamen, altså jeg er jo studerende, så jeg har ikke mulighed for at arbejde 3,5 år fuldtid, fordi jeg er selvfølgelig i folkeskole, gymnasiet og universitetet. Så det er primært det, der gør, at jeg ikke kan søge om statsborgerskab. Og jeg står i en situation, hvor mine forældre kan blive dansk statsborger, men jeg først skal blive dansk statsborger om 10 år. Og hvorfor er det med statsborgerskabet så vigtigt at sammengang? Jamen, det er jo vigtigt, fordi jeg gerne vil have de samme rettigheder som mine medborgere, og jeg vil gerne være ligestillet, og så vil jeg også gerne anerkendes af staten, af regeringen og alle. Jeg tror, jeg er lige nødt til at... fordi den måde, du præsenterer det på, er det jo... Det er jo svært at være imod. Det er jo mere med... Altså, hvad... Det ved jeg ikke, om du er i stand til at svare på, eller om man skal have hjælp udefra, eller et eller andet, men hvad vil bagsiden af medaljen være ved at give lempet vilkår for statsborgerskab? Det du siger nu, Peter Hummelgaard, det er, at du undrer dig over den manglende logik og sammenhæng i jeres egen politik. Nej, egentlig ikke. Logikken i vores egen politik, det er jo selvfølgelig, at det at blive statsborger i Danmark, det er et meget, meget stort privilegie, men det er jo omvendt også rigtigt, at når man er født og opvokset i Danmark, så skal vi jo sørge for, at der er nogle ordentlige regler, og som man nemt også kan få. Hvorfor ikke bare vente, Bell? Hvorfor ikke tage den uddannelse, gå ud og arbejde de år, der skal ses, så kommer det hele? Jamen det kunne jeg selvfølgelig også godt, men jeg forstår ikke hvorfor, at jeg har bidraget til velfærdssamfundet siden jeg var 13 år, og jeg bidrager også til det videnssamfund, som Danmark er ved at uddanne mig, så jeg forstår ikke hvorfor, at jeg skal kæmpe så hårdt for at få de samme rettigheder, som de folk, jeg er opvokset med, og har gået i folkeskolen med, og mine kollegaer. Ja, Der er bare et enkelt spørgsmål, fordi altså, når jeg hører og ser dig i dag, så kan jeg også blive ramt lidt af sådan en uretfærdighedsfølelse, sådan en hvad pokker. Altså, vi har da brug for gode folk som dig, og også at du føler dig som del af det danske fællesskab, fordi det er jo en enormt vigtig ting, ikke bare juridisk, men også sådan rent følelsesmæssigt, identitetsmæssigt. Men lidt i forlængelse af det, Peter siger, altså fordi når man har lavet de her stramme regler, som på nogle områder måske også er for stramme, så er det jo også for at undgå, at der er nogen, der kommer til, og så måske aldrig rigtig har været i arbejde, men skiftevis har taget forskellige uddannelser uden at færdiggøre dem, og så de får statsborgerskab, og det vil vi jo gerne undgå. Så har du tænkt over i dit forslag, om man kan gøre noget for at undgå den type af uhensigtsmæssigheder, fordi jeg har stor sympati. Hvad er det, du frygter helt præcis, Alex? Hvad er det, du frygter, hvis man går i den her men når der er et krav om, at man skal have haft arbejde en del år, og altså opretholde sin egen indkomst, så er det jo fordi, at man har bekymret for, at man giver statsborgerskab til folk, der ikke kan forsørge sig selv. Det er jeg ikke bekymret for med dig, men det er jo derfor, at man siger, at uddannelse tæller ikke med, fordi enhver kan skrive sig ind på en uddannelse uden at færdiggøre den. Det er ikke en anklage mod spørgeren her. Har du gjort nogle tanker om, hvordan man undgår? De mennesker, I prøver at udelukke fra at få statsborgerskab, det er jo ikke folk, der repræsenterer mig, det er jo kriminelle eller borgere, der ikke ønsker at bidrage til velfærdssamfundet. De repræsenterer ikke mig, de repræsenterer ikke majoriteten af unge, der er født eller opvokset her. Og det er jo kollektiv afstraffelse, I laver, og jeg ved ikke, hvornår man nogensinde, hvor kollektiv afstraffelse nogensinde har været svaret på et problem. Og hvad siger du? Kvinder med flygtninge indvandrerbaggrund. Nogle er født her i landet, nogle er ikke født i landet. De løber gennem uddannelser, de kommer ud på høje uddannelser. Nogle bruger dem, og nogle bruger dem ikke. Ikke også? Hvad med det argument? Jeg prøver bare at hjælpe, hvad der forstærker lidt her. Hvad med det argument? Igen, de repræsenterer ikke mig. Altså, det har ikke noget med mig at gøre. Alright. Skal jeg fortsætte med videre, Rona Juhl? Det har svært ved lige at se for mig. Fordi at vi har mange udfordringer i forhold til statsborgerskab. Jeg synes, det er rigtig vigtigt. Men kan I så finde en anden måde at udelukke, at mennesker ikke vil have blive en del af velfærdssamfundet? Altså kan I ikke finde en anden måde at gøre det på, udover kollektiv afstraffelse? For det er jo det, I gør. Jamen, jeg ser det ikke som kollektiv afstraffelse. Jeg ser det som, at vi har været enige om at sætte nogle regler. Synes du, det er retfærdigt, at mine forældre kan få statsborgerskab, men jeg først skal få det om 10 år, og jeg er altså opvokset her? Jeg synes faktisk, det er rigtig vigtigt, at vi har nogle stramme regler for at få statsborgerskab, fordi du kan sagtens bo
at leve og uddanne dig her i Danmark. Du kan sagtens opnå respekt på alle mulige måder. Men statsborgerskab, det er en gave, vi giver hinanden. Og derfor er der selvfølgelig nogle kriterier for, hvornår man kan få et statsborgerskab. Og det har vi, fordi at der er nogle gange, og det er da også det, vi kan se nu, at der ryger for eksempel kriminelle udlændinge igennem. Det er intet med dig at gøre, men det er jo derfor, vi har regler. Vi er nødt til at have nogle regler, og nogle gange, når vi har de firkantede regler, så er der nogle gange, og så står der en skøn kvinde som dig her, og så tænker man, hvorfor egentlig det? Og der siger jeg bare, nogle gange var nødt til at holde fast i de regler. Det gør jo ikke dig til en dårligere borger i Danmark, helt ærligt. Det synes jeg også er vigtigt, fordi hvis jeg havde fået lov at stille spørgsmål til den unge dame, så ville jeg nemlig spurgt om, hvad er det, der gør, at du stadigvæk har lyst til at søge det statsborgerskab og føle dig som en del af det danske samfund? For det lytter jeg mig til, at du gør. Og kan du gøre det uden at have statsborgerskabet i hånden i dag? Og du skal lige vente på et publikum, så vi kan se nogen. Altså, jeg føler mig jo som en andenrangsborger, og ved at jeg skal kæmpe så meget for at få statsborgerskab, så vil jeg jo i længden blive en modborger. Det har jeg jo ikke lyst til at blive i det land, som jeg kalder hjem. Alright, lad os få kort fra. For panelet nu skal uddannelse tælle med her på linje med beskæftigelse på vejen mod statsborgerskab. Kort svar, Pelle, skal på forslaget med videre? Selvfølgelig skal det, og lad mig sige, det at mennesker, der er født i Danmark og tager en uddannelse, ikke har ret til at få statsborgerskab som alle andre, det er, synes jeg, dybt pinligt. Og det er i øvrigt jo en kæmpe investering i vores samfund, i vores demokrati, i vores fællesskab i det her land. Men skulle da også sige, at folk tager en uddannelse og kommer ud og arbejder bagefter, det er da what's not to do. Skal fortsætte med videre? Pelle har taget min taletid. Nej. Jeg har taget min taletid. Nej, altså hvis vi bestemmer om at give det et statsborgerskab lige nu her, så har jeg givet det lige på stedet. Jeg mangler at få belyst de fulde konsekvenser ved at følge forslaget, så du må, hvad er det, man plejer at sige nogle gange, løvens hule, du må komme igen en anden gang, når du arbejder på forretningsplaner med. Se hvor let! Det kan jo bare bruge jo, men altså jeg har et ansvar for andet end, at alle her fatter jo enormt stor sympati med dig. Selvfølgelig gør vi jo det alle sammen. Men vi er jo lovgiver, der laver nogle regler, der gælder hele samfundet, der bliver man nødt til at tænke tingene igennem. Men der er født eller opvokset her, er jo ligesom mig. Vi vil jo gerne Danmark, vi vil gerne bidrage, men... Jo, men alle regler gælder jo. Det er jo ikke kun dem, der er født i Danmark, som statsborgerskabsreglerne gælder for. Det er jo også folk, der kommer hertil. Humlegård, skal forslaget med videre? Jeg er kæmpe tilhænger af, at vi har en stram udlændingepolitik i Danmark, men den skal heller ikke være skør. Så derfor vil jeg gerne tage forslaget med videre i den forstand, at jeg har i hvert fald behov for, fordi det der var svært, grund til at de her regler her, utilsigtet, når man hører din historie, kommer til at ramme dig, det er jo fordi, det er den måde, vi har kunne skære det juridisk sammen på, ud fra nogle saglige principper. Hvis vi kan skære det anderledes, så det bliver mindre skørt, så vil jeg gerne arbejde videre med det forslag. Per Olsen Dyhr. Jeg synes grundlæggende, at hvis man er født og opvokset i Danmark, og ikke har begået kriminalitet, så mener jeg, at når man bliver 18 år, man har krav på at få statsborgerskab. Nej, jeg mener ikke, at forslaget skal med videre, og det mener jeg ikke, fordi at jeg synes, det principielt er helt rigtigt, at man skal have vist, at man kan forsørge sig selv i en årrække, hvis man skal have et statsborgerskab, ligesådan som der er en række andre kriterier. Og du... Undskyld? Hun siger, at man arbejder meget hårdt, hvis man får SU. Ja, men altså, jeg må sige, jeg synes, at det er helt rimeligt, at man skal have forsørget sig selv. Og det, du har jo... Og jeg vil bare sige, jeg synes jo sådan set, at du får jo også alle muligheder ved jo netop at have muligheden for at tage en uddannelse, få SU, alle de her ting. Så statsborgerskab, det er noget, man kan række ud efter, og det synes jeg er... Vi holder lige formatet, Mona Juhl. Skal forslaget med videre? Ja, nej. Tak, jeg er altid imod skøre regler, men jeg er bange for, at når der er en række her, der gerne vil hjælpe, så tvivler jeg på, at det bliver til noget. Vel, fortæl mig lige her, bare lige her afslutningsvis. Ja, fortæl mig lige, du siger før, at det her, det gør, at du føler dig som en andenrangsborger, og du ikke hører hjemme. Hvad for nogle tanker sætter det i gang? Jamen, altså, jeg føler jo bare ikke, at jeg hører til nogle steder, fordi jeg har ikke noget pas fra jeg er født i Burundi, så jeg føler ikke, at jeg hører til nogle steder, så det er jo den følelse, jeg står tilbage med. Og jeg føler mig jo dansk. Jeg fejrer jul som en dansk kernefamilie. Altså, hvad mere skal jeg gøre, for at Danmark vil tage imod mig? Så jeg står tilbage med en kæmpe frustration. Tusind tak for det. Så er det